Godmorgen alle sammen, og velkommen til min vlog. I dag, der skal jeg hjem til min svigermor, og jeg tænker, at jeg lige laver sådan en torsdagsrutine-agte, hvor jeg viser, hvad jeg gør om torsdagen. Fordi om torsdagen, der er det jo lidt specielt, når man skal hjem til svigermor. Men jeg starter om morgenen med at tage noget enten havregryn eller yoghurt, og så er jeg begyndt at drikke kaffe her om morgenen, fordi at... Jeg er bare træt, og jeg har svært ved at gå i gang, hvis jeg ikke kan få mit kaffe. Men jeg tænker, at I nok har set min morgenrutine, så det bliver bare sådan en lille kort video her om morgenen. Klokken er 6:30 nu, og jeg er på vej på arbejde, og jeg er igen på cykelgade. Jeg møder altså lidt i 7 om morgenen, og når jeg kommer på arbejde, så skal jeg huske at bippe mig ind, og det skal jeg også, når jeg går hjem. Jeg vælger at møde tidligt, fordi så kan jeg tage det stille og roligt med at tage tøj på, og tage mine arbejdssko på. De er så lidt besværre, synes jeg. Men det tøj, vi skal på, har jeg jo nogle viser før, så... Totalt tæsset her. Og de sko, jeg skal på, det er sådan her almindelige sikkerhedssko, hvide sko, men de er så lidt besværlige, synes jeg. Ellers er det bare, fordi jeg er træt om morgenen, og ikke helt magter det. Men jeg vil smutte ind og arbejde, og jeg tænker, at vi bare ses, når jeg er færdig. Og som sagt, så må jeg ikke rigtig optage inden i køkkenet, fordi at min chef han er der, og jeg ved ikke helt, hvordan han har det med at optage, så ja. Jeg gør det kun en gang imellem optage, hvad der er, jeg laver på arbejde, men vi ses, når jeg er fri. Nu er jeg på vej hjem af, og jeg har lige fået at vide af min svigermors datter, at jeg kan komme senere, for der er hun ikke hjemme. Så tænker jeg, at jeg lige tager hjem og lige får slappet lidt af og får optaget nogle videoer til jer. Og så når jeg er på vej hjem til svigermor, så tænker jeg, at jeg tager mit vasketøj med også. Udover det, jeg har i bagagerummet. Det er mig, der har postkassenøglen, så det er mig, der kigger efter post. Og jeg vil lige fortælle, at det er så svært med en hånd. Nu sidder jeg lige og drikker noget kaffe, og så har jeg lige fået et brev der, som jeg lige skal have læst, og så skal jeg have optaget video til jer. Og så plejer jeg, når jeg kommer hjem, at tage kaffe og lige sidde og slappe lidt af på Snapchat og lidt på Instagram. Og som I nok har bemærket, så plejer jeg også lige at gå herover og rydde op ved mit kreative hjørne. Så der er plads til, at jeg kan være kreativ. Fordi jeg har gang i et projekt. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men jeg har gang i et projekt. Og jeg kan ikke rigtig komme videre, fordi der er så meget rod, så jeg skal have rodet op. Men det tror jeg ikke lige. Det kan godt være, at jeg når det i dag, men jeg ved det i hvert fald ikke helt, fordi jeg skal jo også optage en video til jer. Så lige nu, så tænker jeg, at jeg slapper af med noget kaffe. Jeg undskylder for, at jeg ikke lige fik optaget så meget, men jeg har lige redigeret min video, som kommer op på et eller andet tidspunkt, og så har jeg fået rullet lidt op herovre, hvis I kan se det. Sådan der. Det ser lidt bedre ud. Og nu er jeg faktisk på vej ud af døren. Jeg har vasketøj og mere tøj til svigermor, så det er dejligt. Og så håber jeg, at hun har lidt tøj til os, som er rent. Der er flere grunde til, at jeg gør rent hos mor. Eller hos svigermor. Det ene, det er, at hun har dårlig ryg, så hun kan ikke klare det. Og for det andet, så tjener jeg lidt penge, så det er jo meget dejligt, at man kan hjælpe hinanden på den måde. Lige nu, jeg trækker min cykel, fordi jeg er i god tid, at jeg får at vide. Og jeg fik at vide, at jeg skulle komme efter 4, så nu prøver jeg at trække min cykel med én hånd. Det går ikke så godt, det her. Jeg ved godt, at jeg snart skal lave en sub special video på 900, men jeg har ikke tid. Jeg har simpelthen ikke tid, fordi jeg har også rigtig, rigtig mange andre idéer i hovedet, jeg gerne vil optage. Så... Og det går ekstremt hurtigt med alle de dejlige abonnementer, så jeg kan slet ikke
at finde tid til at få optaget en video, fordi at det går så hurtigt. Jeg håber, at I forstår mig, og at I ikke er skuffet over, at jeg ikke lige har fået lavet en soft special video. Men jeg lover, at der kommer snart en soft special video. Så plejer jeg altid lige at gøre rent ud i køkkenet først, fordi så kan jeg få tingene op på bordet for eksempel. Og så plejer jeg at gå ud på badeværelset og lige støv af der, fordi så kan jeg også få tingene væk der, fordi så er det nemmere at støve, og så begynder jeg ellers at få tingene op af gulvet, så jeg kan støve af, støve og vaske gulvet. Men det, tænker jeg, det behøves I vel ikke at se, fordi I ved jo, hvordan man støver af, og hvordan man vasker gulv og sådan ting. Så vi ses bare, når jeg er færdig med at gøre rent. Nu er jeg næsten færdig hos svigermor. Jeg mangler bare lige at sætte tingene ned på gulvet, og så hente mit vasketøj. Og i dag, der skal vi hjem og pakke, fordi i morgen, der skal vi efter arbejde til jeres pris. Vi skal til bed and breakfast. Så i morgen, der kommer min daily vlog ikke op. Den kommer først op lørdag, men så bliver det også en daily vlog/vlog fra jeres pris. Og sådan lidt omkring fredag til lørdag. Så det bliver sådan lidt anderledes vlog, og det håber jeg selvfølgelig, I vil glæde jer til. Og at I kan forstå, hvorfor jeg ikke kan uploade min daily vlog i morgen, men den først kommer op lørdag. Mange af jer har spurgt, om jeg ikke kunne tænke mig at prøve at lave en aftenrutine. Men hvis jeg skulle lave den aftenrutine, så var den kun i et par minutter. Jeg tænker, at det er nok ikke så spændende at se mig stå og børste tænder, og så tage nattøj på, og så gå i seng. Fordi det er det, jeg laver, inden jeg går i seng. Jeg bruger aldrig sådan nogle renseprodukter eller creme til mit ansigt. Det gør jeg kun efter jeg har været i badet. Så jeg tænker, at en aftenrutine behøver jeg ikke at lave, fordi der skal jo ikke en skid. Endelig blev mit tøj færdigt, så nu har jeg en IKEA-pose, mit vasketøj og en til IKEA-pose. Og så må vi se, om jeg kan finde ud af at køre med det her på min cykel, så kryds fingre. Så langt. Så godt. Så må jeg bare se, hvor lang tid det tager for mig at komme hjem. Men så er det godt, at Oliver, han laver aftensmad. Vi skal have spaghetti med kødsovs. Og så skal jeg hjem og have et langt bad. Og så tror jeg bare, at vi skal slappe af. Og jeg tror, at jeg vil slutte vloggen nu, fordi det er lidt svært at cykle med en hånd med alt det, jeg har. Så vi ses bare på lørdag. Hej hej.